Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Jeg vil lige vise jer om hestemynte. Hvordan I kan tage frø af den. Og i dag har vi den 2. august 2018. Jeg tænker lige, at jeg vil vise jer, hvordan den ser ud, fordi den er ikke klar til at tage frø nu. Men jeg synes lige, I skal se, hvad det er, jeg snakker om. Og så kommer jeg tilbage, og så tager vi frø af den. Jeg troede faktisk ikke, jeg havde en hestemynte, men den er pludselig dukket op i min have. Så jeg har højst sandsynligt sået sidste år, eller har den spredt sig selv. Men jeg synes lige, at I skal se den. Der er kun den ene, og jeg håber, der kommer flere næste år. Jeg ser så det eneste eksemplar, jeg har af hestemynte. Men den er smuk. Det har den i hvert fald været. Det er den desværre ikke mere. Og jeg vil vise jer frøene, de sidder herinde i, men de er slet ikke modne endnu. Så vi venter lige, og vi kan jo håbe på, at der kommer lidt flere. Men jeg kan se, at der kommer flere af dem her. Så det er jo simpelthen bare dejligt. Men desværre kun én blomst. Så næste år er der nok lidt flere, og nok lidt pænere at vise frem, men jeg synes bare lige, at jeg vil vise jer, hvor frøene sidder. Så det er den lilla hestemynte, de fås i. Ja, der er i hvert fald i lilla og hvid, og der er mange farver. Så smuk er de. Der er også en knaldrød, så vidt jeg husker. Men det var lige herfra indtil videre. Kommer tilbage. Det er hestemynten. Jeg har lige købt den. Fordi jeg er helt vild med dem, og duften af dem er lidt anderledes. Men herinde i sidder alle frøene, når den nu er tørret. Men jeg har lige en derinde, så jeg kan vise jer, hvordan den ser ud. Og de er så her. Og så må vi... Jeg ved ikke engang, om der er frø. De ser det faktisk ikke ud til. Der var jeg godt nok uheldig. Det var en, jeg lånte. Jeg lånte faktisk to, og jeg havde da håbet på, der var lidt i. Jeg prøver lige at lægge den og se, om jeg kan... Og der kommer lidt ud af dem. Det er ikke mange, men der er lige lidt frø tilbage her. Men jeg gør det simpelthen bare ved at virke med at holde den her, så I kan se det samtidig. Vi prøver lige. Men jeg kører simpelthen bare fingrene hernede i. Ja, så er der nogen, der kan lide duften, og andre kan ikke. Jeg synes, den er okay duft. Jeg vil lige se, om jeg kan vise jer dem. Frøene. Det er lidt svært det her, men det er der ikke at gøre ved. Men jeg tager simpelthen, og så kører jeg sådan her med fingrene i. I godt stikke lidt, men sådan er det. Frøene, de sidder sådan et godt stykke hernede i selve de her dæmser. Så det er simpelthen bare at komme i gang, og så passe på, fordi de smutter ud til alle sider. Og det gør jeg simpelthen ved dem alle sammen her. Der er frø alle steder, kan jeg se. Så der er fyldt med masser af frø. Men frøene, det er simpelthen de her små. Vi ser, om vi kan få nogle af dem op. Kan vi godt. Jeg samler dem lige. Sådan her ud. Det er de der små nogen, der sidder der. Det er simpelthen de frø, I skal have fat i, der sidder inde i det. I de forskellige. Og man kan simpelthen kun køre sådan her. Frem og tilbage i dem. Og når de har tørret her, så kommer de altså meget nemmere frem. Men her sidder frøene i. Og så er det simpelthen de der... De er rimelig let genkendelige her. Jeg skal lige se, om jeg kan få pillet et par stykker fra her. Og der ligger i hvert fald to der. Så det er simpelthen dem, I skal have fat i. Så jeg håber, I kunne bruge det. Men hvis I har spørgsmål eller noget, så kan I skrive herunder. Eller gå ind på min hjemmeside mettemaut.dk, der er skrevet meget mere om hestemynte inde. Så hvis I har spørgsmål eller noget som helst, jamen, så skriv endelig. Og hvis I har nogle idéer til, hvad jeg skal lave eller et eller andet, jamen, så skriv endelig. Det behøver ikke være ude i hampen, det I skriver. Det må godt være seriøst, fordi useriøst, det gider jeg simpelthen ikke rigtig at svare på et eller andet sted. Så jamen jeg håber, I kunne bruge det. For den sags skyld har vi den 30. september i dag, 2018. Så kom ud og få fjernet de tørre frøstande der, og læg dem til tørre igen, og så putter jeg dem faktisk ind i sådan en tepose eller kaffepose, eller en af de poser, jeg har lavet. Men sådan en her, og så skriver jeg simpelthen, at det er hestemynte udenpå her. Og så skal de bare lægges køligt, mørkt, og tørt. Så ja, det var hestemynte. Så kan I have det godt.
Vi ses. Hej hej. Og jeg vil bare lige sige, selvfølgelig skal de bare sås ude direkte i jorden, eller i en pot, som I gerne vil have, gravet ned i jorden. Så, fordi det er en plant, eller en stav, der kan tåle at stå ude hele tiden. Og så er der et eller andet med, at I skal huske at dele den. Fordi der er noget med, at når de bliver for gamle, så begynder de nemlig at dø inderst. Så det skal I lige holde øje med. Men de er simpelthen her, og så tager jeg dem simpelthen, og så kører jeg neglen ned i her. Og så kører jeg sådan frem og tilbage, og så ryger frøene altså simpelthen ud på den måde. De stikker lidt, men det må I tage som en oplevelse. Så pas på, fordi de fiser også ud over det hele. Eller springer ud over det hele. Og nogle gange kan man også bare lige hamre den ned. Så kommer de ud. Men ellers så er det frøen, der ligger her. Det er alle dem der. Det er alle dem der. Det er frøene. De små brune der. Så det er simpelthen sådan, du får frø fra hestemynten. Og for den sags skyld, så kan I så dem nu. Hvor I gerne vil have dem. Og I kan også så dem til foråret. Hvis jeg var jer, så ville jeg få dem sået nu. Fordi at de tager altså lidt tid om at komme i blomster. De blomster som regel ikke det første år. Nogle gange kan man være heldig, de gør, men det er altså ikke altid.